Østrig, sidst de to her hold mødtes, der var det jo altså et brag af et drama, da holdene spillede EM-semifinalen for 5 år siden, som Danmark vandt efter straffesparkskonkurrence. Nu gælder det en venskabskamp, præcis som de også spillede før det sidste EM. Den vil vi gerne glemme igen, for den spillede Danmark rigtig dårligt i og tabte med 4-2. Også her i Wiener Neustadt, men på det gamle stadion, der er blevet bygget et nyt, fint stadion her på en grund i udkanten af Wiener Neustadt, som er en by, der ligger ca. 60 km syd for hovedstaden Wien. Det er en mildt sagt lun dag i juni her i Østrig, tæt på den ungarske grænse. Vi nærmer os 27-28 grader, men der er en lille vind, der gør, at det trods alt er til at holde ud. Og her har vi det østrigske hold, læg mærke til målvogter Manuela Sinsberger, står til daglig i Arsenal. Også Wienreuther på højre bakken spiller i den engelske klub, og så er det ellers spillere fra primært Bundesligaen, som østrigerne stiller med i dag. De har også et powerbud, men måske kun mest ramt i angrebet. Jeg synes faktisk, de stiller med et ganske fornuftigt hold. Ellers kampens dommer er fra Slovenien, også et nærliggende land her. Sloveneren Aleksandra Česen har fløjten i det her opgør, som altså tjener for begge nationer som en forberedelse til EM-slutrunden. Østrigerne skal nemlig også med. De skal spille åbningskamp mod England den 6. juli på et fyldt Old Trafford, så man må sige, at østrigerne de får i hvert fald lov til at åbne EM-slutrunden med. Men ja, her har vi den danske opstilling i en 3-4-3-formation, som vanligt er altså Katrine Svane fra AGF, som debutant i det danske mål, og så også for bare anden gang nogensinde søstrene, tvillingerne, Karen og Sara Holmgaard startende inde i en landskamp sammen med Simone Bøje i forsvaret. Vi har talt en del af afbud, men midtbanen, den ligner faktisk sig selv med Sofie Junge, Katrine Kyl, Sara Trige og Sofie Svava. Og så op foran altså comeback til Pernille Harder og Signe Bruun, som slet ikke har været med siden efteråret i landsholdssammenhæng. Og de suppleres af Rikke Marie Madsen. Det er en fantastisk bane, vi har at kigge på. Den sidder Lars Søndergaard også og kigger på. Nu de trænede også på den i går. Lars Søndergaard, som jo selv har en lang fortid som træner for herrefodbold i østrigske klubber i en 10-årig periode, inden han vendte hjem til Danmark igen. Og her Irene Fuhrmann, den østrigske træner, ny træner i forhold til det sidste EM, hun overtog her i 2020. Og Anita, I snakkede meget om det i studiet, at der er selvfølgelig nogle spillere, der ikke er med. Men jeg vil også sige, når jeg ser den danske opstilling, der er også mange, der er med. Jeg forventer mig meget af den danske midtbane og den danske angreb. Ja, altså det ville faktisk ikke overraske mig, hvis vi så den her midtbane og det her angreb starte i den første kamp mod Tyskland til EM den 8. juli. Som du selv siger, det er altså nogle stærke spillere, som starter for Danmark i den her kamp. Og ja, jeg glæder mig rigtig meget til at se dem mod en rigtig god modstander. Jeg forventer mig også rigtig meget af Danmark. Og derfor er det vel også et brugbart opgør, synes jeg. Ja, det synes jeg. Det er jo selvfølgelig med vilje, at de møder Østrig. Det er jo et rigtig, rigtig fint hold. Måske ikke helt på Danmarks niveau i forhold til sådan spillere omkring verdensklasse og i selve verdensklasse, som Pernille har der, men det er et rigtig, rigtig godt match for Danmark. Og så er vi altså i gang. Det er med Østrig i rødt, hvidt og sort, og danskerne helt i hvidt. Klar til det første af 3 forberedelsesopgør frem mod EM-slutrunden. På hjemmebane venter Brasilien og Norge i slutningen af juni. Det her, det er den spæde opvarmning til den EM-slutrunde, vi har ventet så længe på i 5 år. Og i over 1,5 år siden det kvalificerede sig her, har der på spil for første gang op mod Sinsberger. Jeg talte meget om den danske målmandspost og debutant Katrine Svane. Man kan ikke kalde Sinsberger for debutant. Landskamp nummer 77 og en super målmand, de har. Ja, det er en af de bedre målmand, må man sige. Hun fik jo også sit store gennembrud i 2017 for Østrig, så der er de altså rigtig, rigtig fint besat. Østrig, som ud over England skal møde Norge og Nordirland ved EM i en pulje, hvor de nok også skal overraske, hvis de skal slå enten England eller Norge ud. Ja, det er vel Norge, de skal kæmpe om den her anden plads, England. Det samme position som Danmark har. Nej, jeg vil sige, at Danmarks gruppe er noget hårdere. Altså, det er Tyskland og det er Spanien fra lag 2. Jeg havde gerne set Norge i vores gruppe i stedet for Spanien. Så det er en stærk gruppe selvfølgelig for Østrig, men Danmark har altså en stærkere gruppe. Godt spillet af Signe Bruun, Rikke Marie Madsen og Hanne Svava. Også godt kommet ud af Sinsberger med et fint dansk opspil. Ja, vi kan allerede se nu her, at Østrig også gerne vil spille fodbold ud fra målmanden og forsvaret, så der er altså gode muligheder for det her danske hold at øve sig på deres høje pres, som vi også snakkede om i vores optag. Det har man altså ikke haft mulighed for særlig meget i de her kvalkampe, både ved EM og VM-kvalifikationen. Og dansk landshold altså med Holmgaard-tvillingerne på hver sin side af Simone Bøje,
i forsvaret. Sara til venstre og Karen til højre. De har ikke spillet ret meget sammen på landsholdet i årenes løb. Men nu får de altså mulighed for at starte ind, og det er jo ikke nyt for dem. De spiller jo sammen i Turbine Potsdam i Tyskland, så det er ikke klub, det er ikke landsholdet, de kender hinanden fra. Det er klubholdet. Men det må være så specielt for sådan et søskende par, endda tvillinger, der får lov til at starte på et landshold. Det tror jeg altså, de kommer til at gemme skrabbogen. Det er en af deres store kampe her. Sara Holmgaard, der får sendt Pernille Harder afsted i kampen med Karina Wenninger. Og det er jo vejen, man rejser i østrisk fodbold til Tyskland. Wenninger fra Bayern München, en af mange spillere fra Bundesligaen. Svava. Det er godt gået af Svava, det her. Og første hjørnespark. Udmærket. Og der har der med en mulighed, og så i anden omgang Kyl. Det er faktisk rigtig, rigtig fin mulighed til Kyl. Står på det her opsamlingssted, hvor får desværre ikke sådan lidt kvalificeret skud af sted. Men nyt hjørne til Danmark. Fået en rigtig, rigtig fin start, synes jeg, danskerne. Jeg har fået presset højt. Ja, og Østrig, der har meget svært ved at spille forbi det danske pres. Jørgen Spark i højre siden fra Sofie Svava. Som altid med venstrebenet. Ja, som altid er det jo en kvalitetsindlæg, hun sender ind til sine holdkammerater. Det er altså en af hendes helt, helt store styrker. Den her indlægsfod. Og den var der så ikke i den. er det ikke det, vi kalder kommentatorens lodindlægninger? Hvad skal man kalde det? Syndromet? Ja. Et hjørnespark til sidenettet. Ja, jeg har jo været hernede et par dage og følge landsholdet og så lidt af træningen her i går. Og der øvede det altså lige det her pres, lige præcis når målmanden, hun spiller den ud til sin centerbacks. Det her. Det er meget aggressivt. Ja, men det var de også til træningen, og det lykkedes også rigtig, rigtig fint mange gange. Og det er helt klart det fokus, de har haft op til den her kamp. Jeg turde ikke spille. Svava der. Bange for, hun var løbet i en offside. Bøje. Simone Bøje, som jo altså er en situation, hvor hun kun har spillet landskampe siden februar, har siddet på bænken i Arsenal. Og de her tre kampe, dem skal hun altså have kamptræning i. Ganske enkelt. Ja, det er alt for mega, hun kommer op i den her berømte kampform. Jeg skal selvfølgelig også lige, du ser, at hun kan ikke spille 90 gange 3 minutter, når hun ikke har spillet så meget i, altså nærmest ikke har spillet i foråret for Arsenal, men at få hende en god kampform, det er altså enormt vigtigt for det her danske landshold. Både vigtigt, både på og uden for banen. Hendes Berger med det lange udspark, som Karin Holmgaard skal forholde sig til. Her skal vi have første aktion fra Katrine Svane. Det skal vi. Oha, Simone Bøje med en dårlig berøring. Mulighed for østrigerne. Dunst, afslutning og sikker. Favn hos Svane. Ja, vi ser også, at Simone Bøje, hun lige undskylder. Selvfølgelig en stor fejl fra den danske viseanfører. Det er lige præcis sådan nogle her ting, som man skal have ind under huden igen. Man skal have de her små berøringer i en kampsituation på ryggraden igen. Det er en sjov historie med Katrine Svane, for hun har jo spillet for AGF, som ikke formåede at kvalificere sig til medaljeslutspillet i Kvindeligaen. Vandt så kvalifikationsspillet og får en ny sæson i Kvindeligaen, men har altså ikke spillet mod de bedste. HB Køge, Fortuna Hjørring, FC Nordsjælland, Brøndby, hvad de ellers sidder i den række. Det er andre modstandere, hun har kunne måle sig op imod. Nu står hun pludselig i en landskamp. Ja, det er altså et noget af en niveauforskel, må man sige, i forhold til at spille i kvalifikationsspillet i Danmark, og så stå her i en EM-testkamp mod Østrig, og så en debut endda.
har jo været holdt inde i truppen, som hun også selv nævnte i optakten. Tror jeg også, fordi til de her kvalifikationskampe, at der har været tre målmænd med, også for selvfølgelig træningsmæssigt, men for at holde hende varm i forhold til, der skal jo tre målmænd med til EM-slutrunden. 20 markspillere og tre målmænd. Ja, hun skal selvfølgelig også præstere rigtig, rigtig fint i dag for at være en kandidat til at komme med som tredje keeper. Det kunne også godt være, at trænerteamet måske tænkte, at de vil tage en af de to andre med, som er noget yngre, og tænke på fremtiden i forhold til, at en keeper kan få en slutrunde, trods alt ikke en slutrunde debut, men en erfaring, som også er vigtig. Det er i hvert fald spændende at se, hvem der kommer med der som den tredje keeper. Alberte Vinkum Andersen og Laura Vorsø sidder på bænken som de danske reservekeeper. Hård takling her, synes jeg faktisk, for Pernille Harder, men ikke noget. Ja, hun ligger også og ømmer sig lidt dernede, østrigeren. Jeg tror, det er Wienreuther, højre bakken. Laura Wienreuther, som i januar skiftede Hoffenheim ud med Arsenal. Det var en engelsk takling for Harder. Frispark Østrig ved Ferena Hansjau. Ligger rigtig godt den der. En tand for lang. Katrine Svane, der kan samle den op. Og vi må jo sige, det er jo en kamp, selvom Danmark har lidt godt ind i opgøret, hvor vi også godt kan se, at nu har vi snakket meget om målmandsposten. De får mere at lave, end de har været vant til rigtig længe i de her kvalifikationskampe, hvor Danmark har haft bolden hele tiden mod små nationer. Ja, jeg tror faktisk, de glæder sig til det. Altså, det er da fint nok, at man er dominerende som hold, men jeg tror også, som keeper, der vil man også gerne være i aktion en gang imellem. Så jeg tror det helt sikkert, at Katrine Svane både har haft sommerfugle i maven i dag, men også har glædet sig til at røre bolden lidt mere, end Line Christensen og Katrine Larsen har gjort de to kvalifikationsturneringer, Danmark har deltaget i de seneste par år. Harder. Nu er det dejligt at se hende tilbage i landsholdstrøjen. Hun har været savnet. Kyl. Ja, lige præcis den her spilsituation med 11 østrigere bag om bolden, det kommer vi også til at forvente, at Finland kommer til at have. Så derfor er det altså også en rigtig, rigtig god mulighed for danskerne. Signe Broen tæt på at komme til en anden og mere alvorlig god mulighed med lavet frispark. Jeg tror måske, at... Ja, var det frispark eller offside? Nej, et eller andet var der i hvert fald. Så var det frispark. Det var godt nok til den her slags. Lad os bare blive enige om det. Jeg forstår heller ingenting dernede, Signe Broen. Ja, det var svært at se også. I den langsomme gengivelse. Måske forventet, at østrigerne vil gå op og presse danskerne lidt mere aggressivt. Nu kommer der måske her et pres fra Sardrasil. Der vinder de bolden. Nej, der var ikke nogen i dybden der, heldigvis. Der kan jeg godt huske den kamp tilbage i 2017, hvor Danmark også havde en EM-testkamp mod Østrig, hvor de blev blæst over østrigerne i forhold til det pres, som de kom med. Og den fysik, de kom med. Tabte 4-1. Burde faktisk have tabt 8-9-1, ja, tror jeg. Det var helt spillet væk af banen. Jeg tror faktisk, det blev 4-2 til allersidst. Men, men det var en kamp, hvor man tænkte bagefter, det der EM, det går aldrig godt. Det gjorde det så. Det gjorde det så. På begge hold, faktisk. Ja, lige præcis. De mødtes i semifinalen. Ja. Østrig, som ud over Danmark, var den store overraskelse ved EM i 2017. Første slutrunde, de overhovedet var med til. Østrigerne på kvindesiden.
Signe Brun trukket dybt. Karen Holmgaard har der i samspil. Og Sofie Junge lige ved at komme i problemer der. Og kæmpet af Junge. Hvis man kan høre lidt læst i mikrofonerne, så er det altså fordi, der er en ganske frisk vind hernede, trods den meget varme. Og vi sidder altså ude i det fri. Hvis vi vender os om, så kan vi se uden væg over til et badeland. Ja, det må være Østrigs svar på Lalandia. Det er godt besøgt i hvert fald i dag, og det er da også lidt fristende, vil jeg sige. Ej, 28 grader. Ja, jeg skulle lige til at sige, at vi sidder lige direkte i solen. Jeg har sørget for at tage solcreme på, men godt har ønsket mig en lille døb. Marie Madsen med, ja, var det en afslutning, eller var det en aflevering til Signe Brun? Og Østrig med en kontramulighed. Høbinger, godt spillet til Sandra Sill. Det er også godt læst. Altså Holmgaard. Ja, det er vel også hende. Det er vel også hende, de skal sende bolden op til østrigerne. Sandra Sill fra Bayern München, klart deres bedste spiller. Teknisk rigtig, rigtig god, har et fint overblik. Ja, de er uden Nicole Billa fra Hoffenheim, som scorer mange mål for både klubben og landsholdet. Den håber de meget at få klar til EM. Svava. Det er pænt meget plads. Og den der var lige et nummer for høj for Sara Thrige, som hende har vi ikke nævnt. Vel er spilleren, der skal løse opgaven på højre kanten. Det ville jo have været Nicoline Sørensen, der skulle spille, hvis ikke hun havde fået en alvorlig skade, som holder hende ude af EM. Ja, men jeg vil også sige, at Janne Thomsen viste rigtig, rigtig fine takter i sidste landskamp og har spillet rigtig godt for sin klub i Norge. Også. Ja, så hun presser sig altså også på en startopstilling. Hun er selvfølgelig ikke med i den her kamp, som de andre spillere fra den svenske, norske og amerikanske liga, men Sara Thrige skal også præsterer rigtig, rigtig fint i dag i forhold til at vise sig frem for Lars Søndergaard, fordi Jenny Thomsen, hun banker altså rigtig fint på. Ja, når vi siger den amerikanske liga, Anela, så kan vi skal sætte navn på, så er det jo Nadia Nadim, det handler om, som i nat spillede sin anden kamp efter sin lange, lange skadespause med en alvorlig knæskade. Hun fik en halv time for sin klub og scorede et mål på straffespark. Første mål efter comebacket. Ja, jeg snakkede også med Lars Sønderborg og Simone Bøje omkring Nadia Dima. De er begge to meget, meget, meget imponeret over, hvor hurtigt hun er kommet tilbage efter den her korsbåndsskade. Og så er spørgsmålet så, om man vil tage hende med, altså gruppeudtagelsen er næste torsdag. Ja, det er meget spændende, om hun er blandt de 23 navne, der bliver præsenteret på et pressemøde på torsdag. Ja, vi skal være helt ærlige og sige, det er jo ikke kun det fysiske. Nej, det aspekt, er det. Som de tænker på, der er hele det her Qatar-samarbejde, hvor hun er blevet ambassadør for Qatar-VM. Og det er klart, det i sig selv er jo ikke nødvendigvis diskvalificerende. Det handler om fodboldlevende, men det handler også om, giver det for meget larm, giver det for meget uro at udtage en spiller, som har den her forbindelse, kan man sige, til Qatar. Og det er noget, som Lars Søndergaard udtalte sig om. Det kan I gå ind på vores hjemmeside og læse mere om. Han siger i hvert fald, at hvis hun skal udtages, så skal hun også udtale sig om ambassadørskabet for VM i Katar. Mere om det på dr.dk/sporten. Men hvis vi holder os til det fodboldmæssige omkring Nadia Nadim, så hvis hun er klar til at spille en halv time i hver kamp, som vi har set hende gøre for klubben, jamen så vil det jo være en kæmpe x-faktor at få på det her danske landshold. Vi snakker også mere om Nadim i pausen, skal jeg skynde mig at sige. Fordi det er den store kanin, der kan trækkes op af hatten. Signe Brun regner vi med, er en af de faste. Og hun er også en af dem, der skal lave målene for Danmark. Nok ikke på den her måde, men det er okay at forsøge. Og så en af dem, der også skal finde frem til sin kampform igen, har også stået med rigtig mange skader i Manchester United. Totalt mislykket lejeophold, hun kom på i England fra Lyon, hvor hun jo tog til Manchester for netop at få spilletid. Endte jo faktisk med kun at spille 5 kampe for United, 3 af dem som indskifter på grund af skader. Ja,
Det har været en forsømt sæson for hende. Det må jeg sige. Hun er altså også en af de spillere, der skal bruge de her tre testkampe til at komme i ordentlig kampform. Jeg må hellere sige en forsømt klubsæson, for hun scorede faktisk 12 mål på landsholdet i efteråret i kvalifikationen. Der var hun flyvende. Ja, så skal man også huske på, at hun faktisk er Champions League-vinder. Altså, hun spillede jo for Lyon i efteråret. Dermed er hun jo også en del af den triumf. Så helt forsømt har det heller ikke været. Seks kampe i Champions League. Det er alligevel en pæn del af kampagnen. Dansk hold i højt pres igen. Det vil de meget gerne øve sig i. Og østrigerne synes, jeg har svært ved at spille sig ud af det her danske pres. Jeg synes ikke, de får sat ret mange afleveringer sammen. Bliver stresset af danskerne. Holmgaard. Ja, det er nemt at sige i dag. Holmgaard, så er det god chance for at ramme den rigtige spiller. Men det er stadig tumult, synes jeg, østrigerne. Her kommer de så frem. På venstre side. Ej, det er gode ting. Ud fra venstre. Fra Nassenvingen. Og det er faktisk en rigtig god bold ind i feltet. Og der er ingenting. Katrine Svane kommer ud. Ja, så kommer Karin Holmgaard også. Østrigske spil. Ja, det er Karin Holmgaard, der redder den her situation ud fra sin midtstopperposition. På at se her, hun følger løbet her fra Nationaling. Der kommer hun ind i Chris Bark. Hun kommer fast på bolden. Holmgaard. Får lige taklet Høbinger. Enkelte danske fans også på plads her i Jylland Neustadt, kan vi se. Sidder vel en lille flok midt på tribunen af danske fans. Det er ikke så længe siden, der var mange danske fans her i Østrig. Da Danmark tidligere på ugen vandt hos herrene i Wien med 2-1 i strømafbrydelseskampen. Det har ikke været en bekymring, når man spiller kl. 13.30 heldigvis i dag. Ej, det er godt lavet af Kyl. Super detalje. Ja, Kyl, som altså har brugt foråret på at spille sig ind på i startopstillingen for Danmark, har indvist Anne Truesgaard på bænken. Også i den her kamp. Harder. Et godt indlæg for Harder. Får lige lov til at sejle hele vejen igennem. Ja, det var faktisk 3-3 derinde med Svabe, Rikke Marie Lassen og Signe Bruun, men det skal lige mangle lige den rette præcision for Harder. Hvis vi lige skal gøre herrelandsholdet færdigt, spiller de jo også mod Østrig i morgen. Det gør de så i Parken, og det gør de i øvrigt i kvindernes EM-trøjer. Har DBU meldt ud som en hyldest til og støtte til kvindernes EM-kampagne. Så er det de officielle trøjer, som skal spilles i. For Danmark. Ja, vi har set England. Andre landshold også gør det. Tyskland, Spanien, Italien. En meget god markering. Ja, det synes jeg. Af sammenholdet. Svava. Altså ja, Pernille Harder hele tiden går længere og længere ned i banen for at være med, og så trisser hun stille og roligt op på den sidste tredjedel. En god bold til Sartre. Kyl. Junge med fin fordeling ude på venstrekanten til Svava. Man lykkes ikke rigtigt med sine driblinger der. Og så i stedet for Østrig og Dunst, der taber bolden. Kyl igen. Harder. Kan godt skyde derfra. Og det prøver hun også. Jeg synes, Katrine Kyl har startet rigtig fint ind på den her centrale midtbane. Både igennem presset, men også med bolden. Godt tænke mig nogle gange, at hun faktisk selv tager chance i de situationer her, hvor vi
hvor hun generober bolden og egentlig godt kan skyde fra distancen, men i stedet afleverer til Harder. Det mangler hun måske lidt i sit spil. Den her er måske, kan vi kalde det kynisme. Ja, mål. Kun et enkelt landskampmål, og også kun et enkelt mål i hele sæsonen for FC Nordsjælland i kvindeligaen. Det er en ting, hun gerne vil bygge på sit spil. Hun er forholdsvis ung, så jeg tror, hun har god tid til at øve sig rigtig meget på det. Ja, 18-årige Katrine Kyhl. Ja, vi synes jo, hun har været med længe, men jo stadigvæk klart den yngste i den danske opstilling. Ja, klart den en af de største talenter i dansk fodbold, Katrine Kyhl. Midtvejs i første halvleg, altså stadigvæk målløst i Wiener Neustadt. Tri. Ja, hun får masser igen, der er Tri, så der er masser af muligheder. Og det bliver kun til et hjørnespark til Danmark. Ah, der skulle hun måske have spillet en skrå-aflevering tilbage. Ja, en af de der berømte cutback-afleveringer. Jeg ved ikke lige, hvad der bliver dømt her. Jeg tror, det er... Er det vandpause simpelthen? Det er det. Ja, det kan vi også godt det holde, er... Henrik Lindegaard. Jeg koger altså her på vores kommentatorpladser, fordi vi sidder altså også direkte i solen. Og hvis vi har det varmt, så kan jeg kun forestille mig, hvordan de har det inde på banen. Ja, det er en lun dag i Østrig. Det sjove var, at træningslejren i mandags begyndte egentlig i køligt vejr og vådt vejr. Det regnede voldsomt den første dag, og det var også køligt. Men pludselig så blev der altså trykket på varmen, og vel at mærke den varme, der ikke er steget så meget her på det sidste, nemlig solvarmen, og så er der blevet sommer i Østrig. Ja, altså det har regnet så meget, at de faktisk i torsdags ikke kunne træne på den træningsbane, de har brugt, fordi der var så meget vand på banen. Den droppede de altså, og så ventede de bare på, at DR-holdet kom og tog sol med, og så har de trænet rigtig fint siden. Men der er skruet rigtig, rigtig fint op på varmen her i dag. Næsten 30 grader i solen. Så måske meget fint med den her lille vandpause. Ja, til slutrunderne skal man nok op omkring de 32 grader for at lave cooling breaks, men det er fint, at holdene har aftalt lige at tage et enkelt i dag. Der er ingen grund til, at nogen kører sig helt flade. Der er også aftalt, at der kan foretages en ekstra udskiftning ud over de normale 5, nemlig 6 udskiftninger i kampen, så man kan få brugt noget af sin trup. Ja, så er det måske også fin mulighed lige at analysere de første 30 minutter til 25 minutter, man har spillet. Hvad går godt? Hvad kunne man gøre lidt bedre? Jeg tror, de er overrasket over, hvor lavt Østrig har stået de første 25 minutter. Ja, det tror jeg også. Og så også glade over, at der er trods alt, selvom Danmark har jo ikke ventet sig chancer, det kan måske forbedres, men spillemæssigt synes jeg, det har været meget opløftende at se indledningen på kampen. Ja, der har måske været nogle få situationer i bagkæden, hvor den ikke har været helt afstemt, men det har jeg også forventet, når det er en helt ny bagkæde, der spiller sammen. Og så selvfølgelig også en Simone Boye, som vi har snakket om, der ikke har spillet særlig mange kampe for Arsenal i foråret. Det er ved at være klar igen, og vi indleder jo med et dansk hjørnespark. Dansk hjørnespark nummer 3 i det her opgør. Og lad os se, om Svale kan gøre det bedre end sidst, hvor den endte i sidenettet. Gang i musikanlægget her på stadion, som I måske kan høre. Svane med hjørnesparket. Giver sig første omgang. Så er Holmgaard. Nej, det kan ikke rigtig få den væk. Ja, det skærmer altså omkring det østiske mål. Masser af plads til Sara Holmgaard til at slå et indlæg fra venstre siden. Og der kommer hun altså rigtig godt ud. Sindsberger får også et frispark, men sikkert målmandsspil af Sindsberger. Ja, også fordi Karen Holmgaard kommer rigtig hårdt ind. Jeg kan egentlig godt lide det måde, hun går ind til den her duel Holmgaard. Men hun holder altså den på en rigtig, rigtig fin Sindsberger. Udover Sadrasil selvfølgelig. Også en stor profil på det her østiske hold.
frispark, og så skal hun ikke gå helt så hårdt til den. Karen Holmgaard, det var to gange i træk, og det vil den slovenske dommer Alexandra Chessen altså lige påpege. Jeg synes altså, det er lidt tynd, hun skal have en påtale allerede nu. Jeg synes ikke, hun har gået decideret hårdt ind i sin dueller, Karen Holmgaard. Det er den linje, hun har lagt. Første gang i øvrigt, at Chessen dømmer. De her hold har aldrig haft en kamp med hverken Danmark eller Østrig før. Kyl benytter sig af Sadrasils misforståelse. Trie forsøgte at finde Rikke Marie Madsen. Sadrasil. Jeg kan komme tilbage igen. Jeg kan tvinde Kyl, vinder bolden, og så kan Danmark starte forfra igen. Det er også fint, der Katrine Svane, som ikke lader sig stresse af det høje pres fra østrigerne, men hun kommer altså igen i omgang. Jeg synes, hun kommer fra offsiden der, men hun får lov til at spille igen, og så er der 1-0 til Østrig. Spillet 29 minutter, og det er vel nærmest første gang, de kommer til en afslutning, østrigerne, og så sidder den altså i kassen. Ikke den store jubel hos træner Fuhrmann, men det er der hos spillerne. 1-0 Østrig i en situation, hvor Danmark jo egentlig har klirret den, men får den lige i hovedet igen. Altså prøv at se situationen her. Først Katrine Svane, som jeg sagde, ikke lød sig stresse. Og så lidt heldigt, at bolden kommer ned igen. Jeg synes altså, at den kommer fra offside der, men den får lov til at blive stående, ser det ud til. Nej, det er Karl Holmgaard, der bliver sat fuldstændig i den duel der, og så er der Sadrasil, der bare kan sætte den ind. Det er også en god afslutning for Sadrasil. Ja, men det er nærmest en endnu bedre løb ned på sin 8. position, Sadrasil. Og så selvfølgelig en fremragende afslutning fra Bayern München-spilleren. Det er det, hun kan. Tog hun også her. Så er det på spil igen, mens vi ser langsom gengivelse af Østrig, men her får danskerne clearet. Sadrasil, som scorede to gange, da de mødtes i opvarmningskampen for 5 år siden. Nu har de altså scoret en enkelt gang her. Ja, god bold herfra. Pernille Harder. Svava. Godt indlæg. Ah, ikke helt så godt, som jeg så det i første omgang. Ja, jeg synes faktisk, det er et udmærket indlæg. Jeg synes egentlig ikke, at løbet fra Signe Brun er på plads. Hun skal søge forreste område. Det forreste stolpe. Hun har faktisk nærmest kom foran både midtstopperen og Sinsberger i målet. Ja, vi har rost danskerne meget, og jeg synes så, at det, der mangler, er at skabe chancerne. Det gjorde østrigerne så her, straffede danskerne hårdt. Og masser af plads til Dunst på højrekanten. Ikke så mange med. Og Karen Holmgaard, der får sendt den godt væk op mod Trie. Pernille Harder, der gerne vil have bolden. Har ikke haft den så meget på det sidste. Ja, hun er mest af alt trukket længere og længere ned i banen for at være med. Men det skal selvfølgelig også kunne finde hende i de dybde løb, som hun også er rigtig god til at time. Der er i hvert fald mulighed lige før fra Junge side. Jeg ser så også østrigerne, de spiller altså med 5 i bagkæden. Der er ikke meget plads. Ja, god bold til Harder, ja lige præcis. Masser af muligheder i dybden der for Harder også. Kan gå selv. Det er så bare at trække den ind i Wienreuther. Østrigsk kontramulighed. Naschenweng. Målscorer Sadrasil. Og ja, det kan blive en rigtig god bold. Det her op mod Kolb. Stadigvæk Kolb. Karen Holmgaard, der bare viser overskud og fysisk styrke i den duel. Nej, men lige præcis fysisk styrke, det kunne jeg egentlig godt tænke mig, at de viste lidt mere danskerne i forhold til de her dueller.
synes, at østrigerne får lov til at vende og dreje lidt for nemt. Og så sende de her dybde bolde over Simone Bøje. Sådan at målet kom, altså Kram Holmgaard, der missede en duel, og så kom der et dybdeløb. Så var Danmark altså sat. Her får østrigerne lov til at spille. Uden et dansk pres så meget, før de kommer herhen. Ej, det bliver et dansk indkast. Schnatterbæk. Og vendinger, de to midterforsvarer hos Østrig. Spiller det her 4-3-3 system. Men altså også, som du siger, ofte er nede og forsvarer med fem spillere. Ja, når de ikke har bolden, så går en af midtbanespillerne altså ned og danner en tremandsbagkæde. Og spiller de altså med wingbacks. Og fem spillere dernede. Rimelig fleksible i deres to systemer, Østrig. Ja, fint brudt her af Sara Holmgaard. Sofie Junge. Svava. Og det bliver et dansk hjørnespark. Nej, det bliver et indkast. Jeg måske også have lidt hjælp herude, Sofie Svabe. Det er som om, at de andre spillere forventer, hun bare smækker et klasse indlæg ind. Men altså, der var to modspillere mod hende. Det kan være, der er nogen, der skal søge hen og hjælpe til. Østrigerne virker til at være meget komfortable med, at danskerne står og spiller bolden her. Svæva. Jeg synes, de mangler lidt nogle idéer, ja. Når de kommer op på den her sidste tredjedel, danskerne. Det ender lidt med nogle planløse bolde op i hovedhøjde på Brun og Harder. Har Signe Brun her alene mod tre østrigere. Det går selvfølgelig ikke. Jeg synes også, det er tydeligt at se, at Brun hun mangler noget kampform. Over til at nå op på det niveau, som vi kender hende. Især i efteråret, hvor hun virkelig slog igennem på det danske landshold. Ja, hvor hun jo trods alt også spillede for Lyon. Måske ikke fuldtid, og måske ikke altid fra start, men spillede dog. Ja, jeg kunne faktisk godt tænke mig lidt mere af det her, som Sofie Junge kom med. Ja, hun laver et frispark, men lidt mere af den her intensitet i presset. Jeg synes, det har været lidt for... Ja, lidt for sløset måske, når man har været oppe og presse. Sofie Junge, som jo har lidt blandede erindringer om Østrig, brændte jo for Danmark i straffesparkskonkurrencen ved EM-semifinalen. Men det betød ikke så meget, for Danmark vandt straffesparkskonkurrencen med de sjældne cifre 3-0 i straffespark. Ja, det var altså noget af en speciel kamp. Østrig, der simpelthen brændte deres første tre forsøg. Og da Danmark scorede på tre af de fire første, så var sejren en realitet. Ja, der havde Stine Lykke selvfølgelig også en,
en kæmpe andel i den triumf. Hun var en mur, den danske målvogter i den kamp. Ja, der kommer noget her. Er Rikke Marie Madsen, der presser hårdt. Harder kommer lige for sent til at udnytte det. Ja, lige præcis Rikke Marie Madsen kunne jeg godt tænke mig at lave meget mere af det her. Hun er en fremragende presspiller. Og Sinsberger, ja, hun er fin med fødderne, men hun er jo ikke fantastisk, så hun kan sagtens presses dernede. Den østriske keeper. Til gengæld godt østrisk spil her. Nielsen Wengen, en fin bold ind i feltet. Og den ligger så hos Katrine Svane. Østrigerne, når de en sjældent gang får muligheden op i det danske felt, så synes jeg altså, at de virker ret skarpe. Ja, så kan man også sige, at det danske forsvar, som er meget nyt, tre, der ikke har spillet sammen, der har også været nogle sprækker hos Holmgaard gange to, og så også Simone Boye. Og det har østrigerne altså udnyttet rigtig, rigtig fint det sidste kvarter i hvert fald. Et dansk hold, der jo altså spiller i dag, og så i næste uge er der ikke egentlig landsholdssamling, men der bliver lidt forskellige vedligeholdelsestræninger rundt om i landet, så spillerne også lige får en chance for at komme hjem, så bliver truppen udtaget på torsdag. Her igen, Junge. Ja, og så har der langt forbi, ja, så selve træningslejren op til EM begynder næste mandag den 20. hvor holdet først er en uge i Helsingør, og så nogle dage i Viborg, inden de tager til England. Jeg synes, der har været nogle gode sekvenser her de seneste minutter fra dansk side i forhold til presspillet. Altså Junge to gange, og så her igen fjerde gang på kort tid. Igen med Rikke Marie Madsen. Ja, det bliver et nyt hjørnespark. Dem har Danmark haft fire af efterhånden. Jeg har ikke rigtig fået noget ud af dem indtil videre. Men det er som om, de lige har skruet lidt op for intensiteten i presset. Der er selvfølgelig også noget med varmen, skal vi også huske på, at man kan ikke blive ved med at presse på det høje niveau ind. En hel halvleg. Det kan man gøre det i perioder, vil det være rigtig, rigtig fint. Og de er altså til at tale med det her østrigske defensiv. Og igen Svava med hjørnesparket. Kommer rigtig fint. Fint. Også kommer godt ud af Sinsberger i første omgang, og så i anden omgang må hun lave en redning på hovedstødsafslutningen fra Simone Boye, tror jeg det var, der fik hovedet på. Og altså, vi ser jo, det var Simone Boye, men det kommer rigtig fint. Jeg vil bare sige, at godt af Sinsberger i første omgang. Ja, det er også Junge, der kommer op. Junge, der kommer op og får hættet, ja. Jeg skal altså lidt mere til for at placerer Sinsberger derinde. Ja, østrisk frispark. Det synes jeg, Holmgaard ikke, der var overfor Barbara Dunst. Nu ved jeg ikke lige, om du kiggede på mig, men jeg lavede faktisk samme fakt, som Sarah Holmgaard hun gjorde, altså med at tage hænderne op, fordi at jeg forstår simpelthen ikke den linje, hun lægger for dagen, Alexandra Chessen. Det er rigtig, rigtig fint for Sam Holmgaard. Ja, hvor vi skal den have her intensitet. Taget frisparket igen. Bolden var i bevægelse. Ja, der ser vi altså igen. Det er ikke fordi hun er perfekt med sit fodarbejde dernede, Sinsberger. Nej, på ingen måde. Sidste minutter af første halvleg, hvor jeg savner danske målchancer for at være. Ja, jeg skulle det er simpelthen det, jeg står samme og samler, for jeg synes, der er mange rigtig gode ting at sige ellers. Men hvornår har danskerne truet Østrigs mål for alvor? Det er ikke rigtig sket. Ja, jeg prøver så lidt at huske tilbage på det. Det her, det gør det heller ikke nemmere. Nej, langt løbeduel, som Sara Holmgaard må tage over for Dunst, som har givet hende visse udfordringer. Ja, jeg tror ikke, Danmark kan være helt tilfreds med det angrebsspil, som de trods alt har øvet sig rigtig meget på i kvalifikationskampene, når de har mødt modstandere, der står nede og afventer.
Der har vel ikke været en decideret stor chance til Danmark i den her kamp. Junge. Karen Holmgaard. Svær bold den der op til Rikke Marie Madsen, selvom hun lige får hovedet på. Og det er lige præcis de her bolde, jeg synes, der har været lidt for mange af. Det er lidt planløst med de her lidt lange bolde, som man virkelig skal være dygtig til for at tage ned på græsset igen. Og det er jo altså den 8. juli, at Danmark indleder EM mod Tyskland. Kamp, som I kan se her på DR1 og DRTV. Der skal de altså stå skarpt over for de stærke tyskere. Holmgaard. Flade aflevering ud til Trige. Det er måske mere brugbart, end det vi så før. Ej, hvor er der mange spillere lige omkring kanten af feltet. Det er svært at ramme dansker her. Lige ved at Harder kommer ind og snyder sin direkte modspiller der i form af Hanschau. Kolb, der er i kamp. Med Kyl. Uden det sådan rigtig bliver farligt. Sidste minut, og måske lige lidt tillæg på grund af vandpausen midtvejs i halvlejen, inden Lars Søndergaard, spillerne, skal ind og snakke lidt om det her. Ja, jeg kan også godt se nu, Pernille Harder igen, der brokker sig lidt i forhold til at få nogle af de her dybde bolde. Hun laver egentlig det rigtige løb, men hun får ikke bolden, og det er helt sikkert noget, som de skal snakke lidt mere om, at de skal søge de her både dybdeløbene, men bolden også, når Harder og Kumpany laver de løb. To minutter tillægstid. Er der en dansk chance i den her? Sara Trige, det er gode ting, Sara Trige. Og så Sofie Junge. Ej, den skal hun ramme målet på. Sofie Junge, heller ikke nogen stor målscorer. 6 mål i snart 77 landskampe, spiller nummer 77 i dag. Det er faktisk en ganske stor skudmulighed, hun får der, Sofie Junge. Virkelig en god chance, også i den målestok, som vi talte om før, at Danmark ikke har haft så mange muligheder mod mål i første halvleg. Kyl. Dansk boldbesiddelse rigtig meget i den her første halvleg. Knap så meget udbytte af det. Junge. Karen Holmgaard. Undskyld, Tara Holmgaard selvfølgelig. Ej, det er en fin bold op mod Harder, som lige præcis ikke kan få den med. Det er også en svær første berøring, hun skal lave der. Havde ellers været en god mulighed, var ikke offside i situationen. Og der kom et af de dybde løb, som der blev søgt, og som vi talte om tidligere. Dansk indkast og måske en aller sidste mulighed, inden vi skal ned til Tina Müller i pausen. Og blandt andet høre om Nadine Nadim og hendes situation
forud for EM. Så Holmgaard, er der tid til et indlæg? Og lige i handskerne på Sinsberger. Og det blev det sidste i en første halvleg, hvor jamen, der er positive ting at sige om Danmark, men jeg synes ikke, det blev bedre undervejs, og jeg synes især, at danskerne har enormt svært ved at skabe noget på den sidste tredjedel. Det er heller ikke, fordi østrigerne har væltet sig i chancer, men de har haft en enkelt, og den har de scoret på Sara Sadrasil her. Eneste målscorer i første halvleg i Wiener Neustadt, altså 1-0 til Østrig over Danmark ved pausen. Vi håber, at Danmark kan komme på tavlen i anden halvleg. Så vidt altså assisterende træner Christian Mørk Rasmussen og Arnela. Ikke bare én, men to målmandsdebutanter i en kamp. Det er alligevel sjældent. Ja, jeg tror gerne, de vil sende anden forhold til den her trupudtagelse, der sker på torsdag. De har set Katrine Svane, og nu er det altså Laura Vorsø, der får chancen som den her 20-årige keeper for Odense Q. Men viser det også, Arnela, at kampen om den her tredje målmandspost i virkeligheden er ganske åben? Ja, jeg tror faktisk, jeg er lidt overrasket over, at den er så åben. Jeg troede egentlig, at det indikerede, at Katrine Svane skulle med som tredje keeper, når hun startede ind i det her opgør, men det kan jo også godt være, at de gerne vil tage en Laura Vorsø med, som er et rigtig, rigtig stort talent, har været omkring alle ungdomslandshold, som kan få den her slutrunde erfaring, hvis hun kommer med. Ja, det er jo nok primært hendes ungdomslandsholdserfaring, der gør, at hun er her, har jo stået i Odense Q, som jo endte sidst i kvalifikationsspillet, så på den måde har hun jo ikke været testet af blandt de allerbedste i Danmark, men det er jo en spiller, de kender netop fra U16, U17, U19-landsholdet, og nu får hun altså også sin første landskamp. Vi hørte også Christian Mørk sige, at der er ikke noget fundamentalt galt med det, vi laver. Det skal bare lige være lidt bedre. Ja, der er lige de der ekstra procenter, jeg synes, der mangler, både i det defensive, altså afstemning mellem de tre bagerste, også altså angrebet, hvor man måske søger lidt de forkerte bolde, men spiller lidt for langsomt, og ikke spiller de rigtige dybde bolde, som Pernille Harder blandt andet har inviteret til. Og spørgsmålet er om anden halvleg. Der går en lille tid, før vi er i gang med den. Jeg tror lige, vi kan nå at se målet fra første halvleg. Altså det egentlige mål, som faldt i kampen efter 29 minutter. Et mål, som kommer efter en clearing fra den danske målvogter Katrine Svane. Og så bliver den altså spillet op i to omgange op til Sara Sadrasil, der så meget flot kan sætte den ind. Et dansk forsvar, som de har fanget lidt i en situation, hvor de måske egentlig tænker fremad. Ja, og det er sket nogle få gange, at de ikke har vundet de direkte dueller. Og så har der kommet de her dybdeløb, hvor der ikke har været den her afstemning mellem de tre bæreste. Og så kommer det her, ja, vi må også bare sige, det er rigtig, rigtig fint mål. Første gode løb fra Sadrasil i dybden, og så den her udplacering af Katrine Svane. Sadrasil, som jeg altså spiller i Bayern München, og er en af de spillere, der også skal lykkes for Østrig, hvis de skal lykkes ved EM-slutrunden. Her lykkedes hun altså i første halvleg. Den nye danske keeper, 20-årige Laura Vorsø, er kommet ind, og ellers 10 markspillere, som vi også så i første halvleg. Vel også fordi, at det her, det handler ikke kun om at prøve bredden i truppen af, det handler også om samspil og indbyrdes forståelse. Ja, bestemt de her relationer, som vi også både har snakket om i optakten og i pausen og i vores kommentering, Lineker, at der skal altså lige finpusses nogle ting, så der er ikke nogen grund til, at skifte alt for meget ud ind på banen. Ja, nu sagde Christian Mørk Rasmussen, at resultatet er ikke det mest væsentlige, men jeg husker altså opvarmningskampen, hvor man tabte stort i Østrig til EM. Det skabte noget røre, så de skal jo ikke komme herfra med et stort nederlag, selvom det kun er en testkamp. Vi skal se et dansk hold, som kommer til afslutning, og som forhåbentlig også kommer på måltavlen. Sara Trige med plads. Rikke Marie Madsen. Katrine Kyl. Ja, så kunne jeg egentlig godt tænke mig, at de satte lidt mere tempo i deres angrebsspil. Danmark spillede lidt for langsomt til tider i første halvleg, har gjort det nemt for Østrig at forsvare. Og det her, ja, det er sådan set farligere, end indlægget måske egentlig var beregnet til. Jeg tror lige, hun får bokset til den derinde, Sinsberger, så den ryger ud til et hjørnespark. Jeg tror også lige, de skal vende sig til den her bold. Altså, det er jo den officielle EM-bold. Jeg var lige nede og prøve at jonglere lidt med den og kaste den lidt op og ned. Og den minder lidt om den der Jubilani-bold, hvis du kan huske den fra 2010 VM. Ja, det kan du tro, jeg kan. Det er lidt flyvsk, så det kunne man også godt se på Sinsbergers aktion. Det var jo aktion. Den, der zigzaggede ind i mål, når man lavede frispark. og de bolde hader keeperne, så det tror jeg altså også, Sinsberger hun gør.
Og det her er en situation, hvor danskerne kommer meget, meget tæt på. Og det ender med et nyt dansk hjørnespark. Hvad i alverden skete der der, Anita? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg tror selv, de bliver overrasket derinde, danskerne. Lad os lige se den her svagvær igen. Kommer den forbi der? Ja, det er altså bare rent uheld, at den ikke går ind bag sin spærker og kompagni. Tæt på, at Brun kan dirigere den ind med maven. Godt forlænget, så lever den altså stadigvæk. Afslutning Harder. Rigtig, rigtig flot. Afslutning for Harder også. God redning for Sinsberger. God dansk indledning på anden halvleg med massivt pres mod østrigerne. Ja, fint her, Borg. Bruger sin krop godt. Lige der op, Simone Borg. Vi har fået Lisa Markas på banen for østrigerne. Som den første spiller fra den østrigske liga på det her hold. Kommet ind i stedet for Lisa Kolb. Den unge angriber, som vi ikke så meget til i første halvleg. Og det bliver første østrigske hjørnespark i kampen. Det kan man altså ikke nogen væk af før pausen. Og Høje Markas lægger sig ind omkring Laura Vorsø. Der kommer hun en lille smule skævt ud, Vorsø, men der kommer ikke for alvor far på færre. Ja, det mistimer hun desværre. Hovedstødet fra vendinger. Der var Vorsø. Det er rigtig vigtigt, at hun får nogle gode aktioner her fra start af. Unge Vorsø. Hun har så spillet et års tid i USA, inden hun vendte tilbage til Odense Q i det her forår. Så hun har altså også noget erfaring fra udlandet. Hun er også rykket ret hurtigt op på U19-landsholdet som 16-årig. Laura Vorsø, det er en, som de anser som et af de store målmandstalenter i dansk kvindefodbold. Vi har også fået en anden østrigsk baseret spiller ind på banen i nummer 17, Jennifer Klein fra mesterholdet St. Pölten. Kommer ind i stedet for Marina Georgieva på midtbanen. Oh, jeg synes altså, der har været mange situationer med danskerne i den her kamp, hvor de vælger de forkerte beslutninger. Så der var lige en situation her med Trige, som sagtens skulle have spillet Pernille Harder ind omkring det centrale område, så har det altså været en god mulighed for en god omstilling, men i stedet spiller Rikke Marie Madsen i ryggen nærmest. Sadra Sil med gode ting. Danskerne står rigtig defensivt. Og Dunst kan ikke bryde igennem på højre siden. Mulighed for Kyl til at bryde. Ja, den skulle måske have været over ved Rikke Marie Madsen i stedet for. Ender den hos Harder, der vinder duellen her med østrigeren Georgieva, som altså ikke er blevet udskiftet, skal jeg skynde mig at sige. Og ved du hvad, altså Ja, det må vi lige tage bagefter, fordi det her, det synes jeg altså. Jeg kan egentlig godt forstå, at Pernille Harder og resten af det danske landshold er irriteret over de her situationer, fordi jeg synes ikke, der er skyggen af frispark her. Jo, hun holder han lidt omkring skuldrene, men slipper også. Så falder hun altså ret nemt der, Marina Georgieva. Ja, det var markeret en udskiftning, men den blev altså ikke fuldbyrdet. Har du fået solstik herude på vores kommentatorplads? Ja, det er lige før. Det vil ikke være den sidste diagnose, jeg ledte efter.
Ja, det er sådan en ganske glimrende dansk spil her. Trige, der stikker den til Marie Madsen. Sådan en bold kan hun godt lide. Kyl. Dejlig boldbehandling af Kyl, og det er sådan set meget frækt lige at lave den hurtige vending, og så forsøge det lange hjørne. Ja, eller var det egentlig et forsøg på en lille chip aflevering? Der var ikke rigtig nogen, der var med på den. Ja, det er i hvert fald noteret som et skud på mål. En enlig trompetist har også fundet vej til Wiener Neustadt i dag. Og gør sit til at skabe stemning blandt de lidt sommerstille tilskuere, som der egentlig er ganske mange af. Der plejer at være sådan en 1.500 mennesker til kampene på deres faste hjemmebane her i Wiener Neustadt. Det tror jeg kommer til at holde meget godt i dag. Og dem, der er, kan i hvert fald se Østrig være i angreb med rigtig mange spillere. Danskerne skal passe på indlægget her. Og den har Laura Vorsø nogenlunde styr på. Den ligger også så tæt på målet, det ikke kan blive rigtig farligt. Ja, men jeg føler på en eller anden måde, at de nærmest altid bliver lidt halvfarlige, når de så vinder bolden og så kører de her omstillingerne østrigerne. De har fået masser af selvtillid efter det 1-0 mål i første halvleg af Sara Drasil. Ja, det vil være en stor skalp for dem at få en sejr over Danmark. Der tror jeg ikke, de køber Christian Mørks udlægning om, at resultatet ikke er så vigtigt. Det vil være et kæmpe selvtillidsboost for østrigerne, for de skal slå nogle af de større lande rent fodboldmæssigt for at komme ud af puljen til EM. Ja, det handler måske ikke så meget om resultaterne i de her kampe. Det er mere præstationen. Skaber man nok chancer? Er man komfortabel i det defensive arbejde? De ting, som man selvfølgelig kigger på, relationerne også selvfølgelig mellem spillerne. Harder forsøger inden om dybden til Signe Bruun. Trige. Jeg synes, der er frispark til Pernille Harder. Det får hun også. Ja, der er også gult kort. Altså, det er altså og det er en situation, hvor hun er ved at slippe fri i feltet. Kunne godt give et gult kort, men det gør det ikke. Men der var Selina Degen. Hun fik faktisk et gult kort, kan jeg sige her, uden øjenkrogen. På sin plads, men det her, det var en af de her situationer, som jeg har efterspurgt i hele kampen nærmest, altså Pernille Harder, der laver det her dybdeløb, og så kommer bolden til hende på det rigtige tidspunkt. Og havde hun ikke lavet frispark der. Og jeg varsel til Selina Degen, en af de mange spillere fra Hoffenheim, som jo også kender dansk fodbold, var i pulje med HB Køge i Champions League og vandt begge kampe over de danske mestre. Altså en helt østrisk koloni i Hoffenheim. Dicken kommet ind i stedet for Hansjær, ser det ud til. Men en god mulighed for Danmark. Kan hun finde på at skyde direkte her? Svava lægger den ind i stedet for. Og det kom der ikke noget ud af. Det bliver simpelthen ikke farligt nok for danskerne. Havner gang på gang i blindgyder, synes jeg. Ja, snart en times tid spillet har og stadig ikke den her store danske chance, som vi har efterspurgt i hele kampen. Han spiller som Signe Bruun slet ikke blevet sat i scene. Har været nærmest usynlig i lange perioder og er vel også mest med i kampen for at få spillet. Her måske Pernille Harder. Det er en god aflevering. Stadigvæk Harder. Det kan blive rigtig godt, det her. Harder, afslutning! Og det er det tætteste, danskerne har været på en scoring her efter 57 minutter. Pernille Harder med en halv friløber, som hun ikke får helt ramt på. Ja, og så en tommelfinger op til kunne ikke lige se, hvem det var, der lagde den her bold. Var det Simone Boye? Ja. Kæmper sig til den her afslutning, Pernille Harder. Det er altså ikke mange centimeter, der mangler her, for at Sinsberger, hun er sat derinde. Jeg tror ikke, hun har helt styr på det derinde. Nej, det har hun ikke, men det blev vandflasken i stedet for målnettet, som Harder fik ram på. Ja,
de skal bare blive ved med de her bolde i dybden til Pernille Harder. Jeg gad også godt se, at der var andre, der også blev ved med at lave de her løb, så det ikke kun er Pernille Harder, at det bliver for forudsigeligt, at det kun er hende, der laver de løb. Og der er så altså fint med plads, synes jeg, bag den her femmandsbagkæde fra Østrig. Her igen. Og der er ikke frispark. Hun står og brokker sig til linjedommeren Pernille Harder. Det forstår jeg godt, for jeg synes, der var klart frispark. I stedet for en østrigsk kontra, Lisa Markas over for Karen Holmgaard. Markas godt træk ind i feltet. Der ligger ikke nogen derinde. Er det de gode til, østrigerne, at få kørt kontrarne? Ja, det er tydeligt at se, at det er helt sikkert noget, som de arbejder på frem mod EM. Altså stå komfortabelt på banen, og så skal de altså bare sende deres gode offensive spillere i de her omstillinger. Godt brudt. Er Georgieva? Hun er meget alene derovre, Georgieva. Og det bliver indkast. Så fik vi altså en stor dansk chance, som vi jo har efterlyst. Muligheden til Harder. Bedste indtil videre. Indkast fra Østrig. Og fra Lena Trindl. Det der, det er ikke sådan rigtig farligt fra Høvinger. Jeg synes, de to østrigske midtstoppere har haft rigtig, rigtig fint styr på Signe Bruun i den her kamp. Det er ikke mange dueller, hun har vundet derinde. Også derfor en af grundene til, at hun ikke har været så meget inde i opgøret, Bruun. Ny østrigsk advarsel denne gang. Til vendinger. Dansk frisparks mulighed langt ude. Lå egentlig ganske fint ind mod Karen Holmgaard. Ja, vi vil også bare sige, at Østrig de har altså været rigtig gode til at forsvare feltet på de her både hjørnespark og frispark. Ja, danskerne op på rigtig mange fodboldsituationer, som der ikke er kommet noget ud af. Har der igen med et rigtig, rigtig fint løb, men altså... Ja, hun får den ikke. Nej, det gør hun ikke. Og der er så mange af de her misforståelser, dårlige beslutninger af danskernes side. Jeg skal også se, at hun er lidt frustreret dernede stadigvæk. Danmarks nummer 10. Og så får hun lige gjort sig bred, Georgieva, og får forhindret Harders chance. Ja, de brokker sig over Bruun op, og Harder, der måske var frispark. Ja, det synes jeg ikke. Der er en fin skuldertakling der fra Georgieva. Og Danmark altså nu i en time med samme 10 markspillere. I en kamp, hvor der må skiftes 6. Jeg må ikke, der kommer et par udskiftninger snart fra den side. Sande Trusgaard kunne jeg godt forestille mig at komme ind snart. God bold fra Vorsø til Katrine Kyl. Ja, fin bold. Det er en fin bold til Sartri. Masser af muligheder i feltet. Signe Bruun ligger der, men det gør også en anden dansker, nemlig Pernille Harder.
Ej, en mulighed til Harda. Jeg synes egentlig, hun får fin træf på den, men så også en god redning ind på stregen. Men hvad, hun kan ikke bede om en bedre bold, Henrik Lineker fra Sartre her. Hun er helt fri der bagerst i det her berømte cutback-område. Og så tror jeg faktisk, det er nummer 7, Karina Vindinger, der får en ja, eller skulder faktisk. Jeg tror ikke, hun aner, hvor bolden er. Og så er det altså stadigvæk 1-0 til Østrig, men det her det er altså klart det bedste indgreb fra dansk side og klart den største chance. Ja, super bold også ud til Sartre. Kyl med noget som det er en mellemting mellem mange ting. Skud på mål, indlæg, ballonbold. Lige ved det giftigt, det her. Danskerne spiller lige på kanten her, så en god aflevering fra Harder op mod Brun. Kommer måske lidt sent afsted, men det er fint nok at slå den første gang til Rikke Marie Madsen. Og der kommer så det østrigske returløb også. Ja, hun er også Signe Brun. Og Vien Reuter. Signe Brun, hun er egentlig en god tanke fra hende, men den aflevering frem mod Rikke Marie Madsen er ikke helt nu god nok til, at den bliver helt farlig. Vi snupper et nyt dansk hjørnespark, nummer 8 i rækken. Dem har der været altså rigtig mange af. Ja, vel kun en enkelt gang, det har været farligt. Ja, der var det lidt tilfældigt, at det blev det, da den smuttede forbi den første østriger. På et relativt fladt hjørnespark. Og igen rammer den bare forreste østrigske spiller. Og Rikke Marie Madsen ned og hjælp til. Kyl mod et træk. Nej, det er stærkt, det her Kyl. Til Harder, så Harder alene igen, og så scorer hun. Pernille Harder, hun skulle have den i dybden, har vi sagt mange gange, og det fik hun her. Og det er Katrine Kyl og Pernille Harder, der skaber en dansk udligning efter 65 minutter. Flot, flot mål, og det her, det er måden at gøre det på. Ej, men den der aflevering fra Katrine Kyl, altså jeg ved ikke, hvor mange superlativer jeg skal sætte på det, fordi det er så fremragende overblik. Først har hun selvtilliden til lige at drible forbi en modstander og bare perfekt tempereret den bold til Pernille Harder. Og kommer hun i de her situationer, Harder, så ved man bare, der er kun én ting, og det er et mål efterfølgende. Det er så fremragende mål fra den side. Ja, ikke kun bolden her fra Kyl, som er fantastisk, men også driblingen inden. Hun tager altså en chance, går forbi to østrigske spillere. Havde hun tabt den der, så havde der været kontra 3-1. Ja, det er også derfor, man snakker om, at hun er så stor et talent. Altså, hun har alt det, der skal til for at være en verdensklasse spiller i fremtiden. Signe Brun går ud, er nødt til at afbryde, derfor vi kan følge med. Sara Trige går ud. Tre danske spillere ind. Caroline Møller kommer på banen. Så er vi Mathilde Lundorf også. Mathilde Lundorf og Sanne Troelsgaard. Tre danske indskiftninger her efter 66 minutter. Mathilde Lundorf, også en spiller, jeg har glædet mig til at se på højre bakken. Spiller jo altså rigtig meget for Juventus, stor klub, men har ikke fået ret mange chancer på landsholdet. Nej, de spiller jo også en anden måde i Juventus, end de gør på landsholdet. På landsholdet er der de her wingbacks, som hun måske ikke helt føler sig komfortabel ved. Hun er en decideret højre bak, som hun spiller det nede i Juventus. Så det har også været en af grundene til, at måske hun ikke har fået chancen. Troelsgaard, Kyl og ny mulighed til Danmark, og denne gang til Katrine Kyl. Signe Brun er gået ud, kan vi se. Og så Caroline Møller kommet ind i stedet for. Ja, Caroline Møller, som kæmper for at komme med i den her EM-trup. Jeg tror ikke, hun føler sig sikker på nogen måde, selvom hun til daglig spiller i Real Madrid. Hun har fået nogle chancer her der på landsholdet, uden helt at imponere.
Lars Søndergaard og company virker det til. Og så er der også Rikke Marie Madsen, der er gået ud. Og så er Kyl trukket op i frontkæden, så den at Troelsgaard kan gå ned på midtbanen og spille sammen med Sofie Junge. Ja, vi så Katrine Kyl senest mod Azerbaijan i VM-kvalifikationen. Start på den centrale midtbane, og så går op på den sidste tredjedel og spiller den her højre kant, hvor hun går ind i banen. Det kan jo sagtens spille. Og selvfølgelig er Pernille Harder tilbage med et mål, jo sætter rekord hver eneste gang, hun scorer for Danmark. Efter hun slog målrekorden, Berette Petersens, i efteråret. 68 mål er hun oppe på nu i sin landskamp nummer 132. Det er en vanvittig statistik. Ja, og det er bare lidt sjovt, når nogen spørger, hvor vigtig er Pernille Harder egentlig for det danske landshold. Altså, jeg synes jo egentlig bare, at den statistik, den taler for sig selv. Og hvis nogen synes, det er længe siden Harder har scoret, så er det også rigtigt. Hun har ikke scoret siden oktober mod Bosnien. Og det var også den seneste landskamp, hun spillede. Så det er sådan, det hænger sammen. Det siger sig selv. Men du har ret. To spillere kommet ind, som spiller for deres EM-seance. Caroline Møller og Mathilde Lundorf, Troelsgaard, er vi sikre på, kommer med. Selvom hun er kommet i konkurrence om pladserne på den centrale midt, og lige nu måske står dårligst af de tre, der bejler til en startplads. Men hendes plads i truppen er der ikke tvivl om. Nej, bestemt ikke. Så det er Caroline Møller og Mathilde Lundorf, der virkelig skal vise sig frem i den her kamp frem mod torsdag, hvor den her trup den bliver udtaget. Ja, der er ikke flere kampe og flere træninger før udtagelsen. Efter i dag, så er det, hvad har præstationen været, og hvad er mavefornemmelsen for træner Lars Søndergaard, som lige nu kan hjælpe med at putte noget i maven på spillerne, nemlig vand. Der er en vandpause. Den her svalende vind, som vi har, hvor vi sidder, den har de altså ikke. Jeg har været i kontakt med en dansk tilskuer på modsatte side, der siger, at der er nærmest fuldstændig vindstille derovre. Så det er varmt nede på banen. Men lad os bare lige holde fast i den her trupudtagelse. Hvor stor en chance er det, som Caroline Møller og Lundorf får i sådan en kamp her med en halv halvleg? Ja, men det er jo en stor chance i og med, at de her spillere, som spiller i Sverige og Norge, ikke er med. Og dermed så får de altså chancen i stedet for en Mille Geil, for eksempel, som konkurrerer med en Caroline Møller. Du har en Luna Gevis, der også spiller i Hækken. Hun konkurrerer jo nok også med Mathilde Lundorf. Så på den måde er det jo lidt held i uheld for dem, at de spillere ikke er med, så de får en chance her mod Østrig. Og lad os bare komme med en forklaring, for det handler jo simpelthen om, at deres turneringer i Norge, Sverige og USA spiller videre. Her hvor vi har den danske udligning ved Harder for 6 minutter siden. Det handler om, at deres turnering spiller videre, det må de gerne, fordi at den officielle dato for, kan man sige, forberedelsestarten er først den 20. juni. Og det er jo noget værre rod, for mange lande er begyndt med sådan en delvis forberedelse, ligesom Danmark, fordi nogle turneringer stoppede jo allerede midt i maj. Ja, lige præcis. Derfor er det bare kæmpe rod. Meget rodet. Meget rodet. Ja, og altså, det er jo, rodet startede jo tilbage i sidste sommer, fordi det var der, at EM skulle have været spillet i England. Men på grund af coronasituationen blev herrenes EM først flyttet, og så blev kvindernes flyttet til det her år. Men vi har jo også snakket om, Lenniger, det her med, at vi undrer os over, at den først starter i juli måned, fordi der er mange af de her ligaer, der stopper ret tidligt. Ja, det gav mening sidste år, fordi der var et U21 EM hos herrene, som det europæiske forbund UEFA ikke ville konkurrere med, når der var kvinde-EM samtidig. Og derfor flyttede man kvinde-EM til juli. Kunne man godt have gjort bedre i år. Også fordi, når så EM engang er færdig omkring den 1. august, så skal spilleren direkte tilbage og i gang med en ny sæson hos klubberne. Så meget om kalenderkaoset post-corona i fodbold. Lad os tage noget fodbold i stedet for Svava. Indlæg! Ja, den kommer hun altså fint på der. Pernille Harder vil have et hjørnespark. Får det ikke. Nej, men jeg kan også godt lide det her angreb. Igen er det Katrine Kyl, der er arkitekten bag, spiller en fin bold ud til Svava. Hun er måske lidt heldig med sin første berøring her, og så er der altså tre spillere derinde omkring det lille felt. Tre hvide danskere. Sande Troelsgaard, der selvfølgelig kommer med fra sin midtbaneposition. Hun er så god til det her med at time sin løb ind i feltet. Og jeg synes ikke kun på grund af, at der er blevet udlignet. Jeg synes også, angrebsmæssigt er det blevet bedre i løbet af anden halvleg.
Ja, jeg vil sige, det sidste kvarter, synes jeg, har været rigtig godt fra, dansk side. Der var optræk til nogle chancer lige før Pernille Harders mål. Og siden da, jamen, så har der egentlig stået Danmark på det hele. Ja, der får hun mærket presset fra Lisa Markers, den danske debuterende målvogter. Laura Vorsø for lang tid om at sparke den ud. Men straffen var ikke så stor. Og så er der bold i dybden til Pernille Harder der. Godt kommet ud af Zinsberger. Ja, noget af det, de har været bedre til danskerne her de seneste, ja, lad os sige 15-20 minutter, det har også været de her anden bolde. Det har været, jeg tror i hvert fald, det er noget, de har snakket om i pausen, at når der kommer de her dybdeløb, så skal man altså også være opmærksom på anden boldene for at fastholde de her angreb. Og det har de altså været gode til. Det er derfor, at Danmark har været bedre, må man sige. Nyt dansk hjørnespark. Denne gang i den danske venstreside. Det er mest modsat. Vi har set de mange hjørnespark til Danmark udspille sig. Sanne Troelsgaard klar til at sende den relativt højt ind i feltet. De er afvist ved forreste stolpe. Karoline Møller. Glimmerne lavet af Svava. Får kæmpet sig til et nyt hjørnespark. Ja, det kommer igen efter Karoline Møller. Hun vinder anden bolden der. Så de får lov til at få det her andet hjørnespark. Jeg undrer mig lidt over, at det er Centrosgaard, der skal sparke den her, og hun ikke skal være inde i feltet. Ja, det plejer hun på hjørnesparken, men det er åbenbart noget, de har prøvet at aftale. Uh-huh. Og så er det 2-1 til Danmark. Sofie Junge med et frit hovedstød sender den ind bagved Zinsberger. Vi har efterlyst hjørnespark, som lå, som de skulle. Det gjorde det her. Måske var der en grund til at sætte Centrosgaard til at sparke den. Lige præcis. Det er et fremragende bold fra Centrosgaard. Det er helt på sin plads af Sofie Junge. Hun giver hende en ordentlig krammer. Den ligger altså rigtig fint mellem to østrigske spillere. Der kommer hun altså først på bolden der, Sofie Junge. Ja, den er slået højt og skarpt, den der. Og så er det bare at sætte fart på hovedstødet. Og det gør hun altså flot her, Sofie Junge, som lige har forlænget med Juventus. Ja, det er altså ikke tit, at vi ser Sofie Junge smadre den ind med hovedet. Nej. På hjørnespark. Landskampmål nummer 7. Ja, generelt bare score på landsholdet. Jeg kan huske et enkelt hovedstødsmål, tror jeg. Ja, de der, men nej, generelt bare score. Og så har danskerne altså, nu ved jeg godt, at de sagde, at resultatet ikke er så vigtigt, men de har vendt kampen. Det synes jeg er vigtigt. Ja, lige præcis. Jeg skulle lige til at sige det. Altså det her med at score i de rigtig gode perioder, det skal man altså huske at tage med. Okay. Det her. Tol score, der taber bolden. Sabrasil havde ikke så mange muligheder at vælge så. En ikke så farlig en af slagsen i første omgang for østrigerne. Lad os lige prøve at se den her, og den ligger for højt. Ja, lidt til så langt der. Når så langt der af, så er det to slå undskyld også lige til sin holdkammerater. Men nej, hvis jeg lige skal gøre det her færdigt med, at det er så vigtigt i de her kampe, og især når vi kommer frem til EM, at man får scoret, man kommer frem til nogle chancer i de gode perioder. Det må man bare sige, at Danmark har gjort de seneste 20 minutter her i anden halvleg, hvor de har virkelig været dominerende. Ja, de begynder at få gode EM-løfter her. Karoline Møller, det er glimrende lavet. Og hun får også frisparket. Spørgsmålet var, om ikke hun havde fordelen. Lundorf. Ja, jeg synes også, det virker som om, at danskerne har lidt mere luft. At Østrig har løbet rigtig meget efter bolden, begynder også at vise sig rent fysisk dernede på banen nu. Lidt mere plads til danskerne også. Taber mange af de her dueller nu her, østrigerne. Der er ikke så mange, der er med i det her angreb, som der plejer at være. Nej, det har været længere tid om at komme frem på kontrarne, men de kommer nu. Trods alt, østrigerne holder fast i angrebet. Dunst ud på højre kanten. Og så et af de håbløse. Ja, det vidner altså også om, at man måske har brugt det meste af tanken.
meget ukoncentreret fejl her fra Katarina Narsenving. Eller var det Hübinger? Det er klimmerne kommet op af Karen Holmgaard. Karoline Møller skal have frispark der, synes jeg. Fint nok, hun får vundet duellerne. Hun er kommet godt ind, Karoline Møller. Ja, jeg skulle lige til at sige, at hun nærmest vundet alle sine dueller indtil videre, Karoline Møller. Trindl. Umiddelbart så havde Katrine Svane mere at lave i første halvleg, end Laura Vorsø har haft efter pausen nu. Skal vi også huske at holde øje med målmandsposten. Jeg synes egentlig, at efter den der lille fejl, hun laver i starten. Åh, her. Tæt på, at Lundorf laver en fejl. I starten af anden halvleg, så synes jeg faktisk, hun har spillet med rigtig, rigtig stor selvtillid dernede. Laura Vorsø, dejligt at se. Jeg har også lavet et par opspilsafleveringer, som har været i den svære kategori. Jeg synes til gengæld, at Mathilde Lundorf virker lidt mere nervøs. Jeg har lavet nogle fejlpasninger herude fra højre kanten. Og østrisk indskiftning. Vi skal have Katarina Schichtl på banen i stedet for Ferena Hanschau. Tidligere kendt som Ferena Aschauer, men er blevet gift siden da. Og ind altså med Katarina Schichtl fra Werder Bremen. Ja, det er jo, som vi kender det også fra det østrigske herrelandshold. Altså rigtig mange spillere, der går fra den østrigske Bundesliga til den tyske Bundesliga. Sådan er det altså også for det her østrigske kvindehold. Det er sådan den nemme vej at tage til for østrigerne, både med sproget og kulturen, og faktisk også spillemåden, vil jeg sige. Altså det her med, at man normalt på østrigske landshold spiller med den her dynamik, intensitet og det her presspil, som de måske ikke har vist så meget i dag, som jeg havde forventet. Og flere af spillerne har også allerede som nærmest U19-spiller forladt Østrig og så taget til Bundesligaen. Der er et stort netværk af spejdere, talentspejdere, der finder østrigerne tidligt og sender dem til Tyskland. Men nu ser man selvfølgelig også en del østrigere tage videre til især Women's Super League, som virkelig har investeret i kvindefodbolden. Altså blandt andet også en Sinsberger her, der smider langt bold op. Det kan godt gå hen og blive farligt, det her. To spillere stormer frem, og den skal Karen Holmgaard have fat i. Får den også målscorer Junge, Harder, Kyl. Det er godt lavet af Kyl. Og så kan hun prikke den til Karoline Møller. Hun er altså ikke offside der. Karoline Møller har der forsøgt at løbe dybt. Hun skal nok bare køre selv der. Og så kan hun lige præcis ikke få lagt den ind til Harder. Det skulle lige have fået mere ud af. Ja, jeg kan egentlig godt lide tanken fra Karoline Møller her. Altså, det er den svære aflevering, men det er også den aflevering, hun kan lave frem mod Harder. Dansk indskiftning. Simone Bøje, der forlader banen og ind i stedet for debutant nummer 3 i den her kamp. HB Køges forsvarer Emma Færge. Spændende at se hende på landsholdet. Ja, hun har spillet fantastisk for HB Køge. Jeg spiller jo bare fast for dem. Det må man sige. Jeg har fået erfaring fra højeste niveau på klubben. Spillet de her 6 Champions League-kampe sidste sæson. Jeg får altså lov til at få de sidste 9 minutter her. Og så er det også farvel til Pernille Harder og ind med Olivia Holt, ser det ud til. Ja, det er det også, Olivia Holt.
som jo sidste gang, vi sendte kvindefodbold her på kanalerne, var med til at afgøre pokalfinalen for Fortuna Hjørring. Den forlader den danske liga efter. Ja, denne sæson, den er jo slut. Jeg har kontraktudløb. Olivia Møller Holt. Det bliver spændende at se, hvor hun fortsætter karrieren. Har selvfølgelig niveau til mere end den danske liga. Han har nok også brug for en ny mulighed, en ny udfordring i sin karriere. Jeg vil sige, med en syg forsvarsdirigent i Rikke Sevike, og så en for eksempel Luna Gevit spillende i Sverige, så Emma Færges EM-chance, når hun kommer ind, er nok ikke så stor. Hun skal selvfølgelig forsøge at gribe den alligevel her. Første duel, som Færge skal ind og vinde, og det gør hun også, giver østrigerne et hjørnespark. EM-chancen er måske større for Olivia Møller Holt. Ja, hun har jo været omkring landsholdet sådan ind og ud de seneste par år. Det er jo blandt andet Caroline Møller, hun konkurrerer med i forhold til de her forreste områder. Ja, nu spiller de altså. Ja. Samtidig. Men det er en position, hvis vi lige skal gøre Emma Færge færdig, hvor hun ikke står allerforrest i køen. Men som 20-årig debutant også en spiller, som man med det niveau, hun har vist, må regne med at se. Ja, hvis hun fortsætter den udvikling, som hun har vist de seneste par år i den danske liga, altså også for HB Køge siden sidste sommer, jamen så skal det nok blive rigtig spændende med Emma Færge. Ja, jo en af flere spillere, som HB Køge i tidens løb de sidste par år har hentet i Kolding. HB Køge, som jo lige har genvundet det danske mesterskab. Suverænt. Nu skal det danske forsvar lige regruppere, finde hinanden. Karen Holmgaard rykket ind centralt ved siden af søster Sara. Ja, det er selvfølgelig også en alternativ og uerfaren bagkæde, de har dernede med Færge og to gange Holmgaard. Der skal Junge og Troels gå fra midtbanen selvfølgelig hjælpe rigtig, rigtig fint til her de sidste minutter. Østrig med en frisparksmulighed. Så har hun altså en fantastisk venstrefod, Narsin Weng. Det har hun nemlig. Vildt flot mål mod HB Køge i Champions League, da hun spillede for Hoffenheim. Det er hende og dunst med højrebenet, der står om det. Jeg tror, det bliver Narsin Weng. Ja, det ligger perfekt til hendes venstreben. Og det ligger rigtig godt. Det er et virkelig flot frispark fra Narsin Weng, som lige får 20 cm for meget. Men der så vi, at hun kan lyne med venstrebenet. Ja, det er altså en af de bedste venstrefod. Fødder hedder det vel i Bundesliga, Narsin Weng. Fra de her standardsituationer. Og scorede altså i den kamp, som Hoffenheim vandt med 5-0 over HB Køge, for lige at sige velkommen til Champions League. Så Sande Troelsgaard og den slovenske dommer ikke helt enige om tingene. De bliver ved med at diskutere. Narsin Weng, som nu forlader banen. Frisparket ved sidste aktion for hende. Og ind i stedet med Katja Wienerreuther, som spiller i den schweiziske liga. Til daglig fra Grasshopper i Zürich. Troelsgaard, Junge, de to kvinder bag det danske føringsmål, Svava med dagens højeste. Jeg har vel heller ikke helt ramt topniveauet i dag, Sofie Svava ude på den her venstre wingback-position, som
i efterhånden er vant til at se, at hun spiller på et rigtig, rigtig godt niveau. I dag har det været lidt mere blandet, synes jeg. Og ja, det samme kan man sige egentlig om Sartri også over på den anden side, som startede på den højre vingbakposition. At Danmark, der tager sig rigtig fin tid med de her indkast, frispark. Der er ingen grund til at skynde sig nu med en 2-1-føring, og jeg har været i gang i 30 graders varme her næsten 90 minutter. Jeg vil selvfølgelig gerne have sejren med hjem til Danmark i aften. Dansk landshold, som jo altså skal møde Brasilien i parken den 24. fredag den 24. juni og 5 dage senere Norge i Viborg. Ja, den her Brasilien-kamp i parken, som vi rigtig meget glæder os til. Der er det allerede solgt over 20.000 billetter, og dermed bliver der også en tilskuerrekord for dansk vindelandshold. Ja. Så synes jeg heller ikke, man skulle underkende kampen mod nordmændene som en sidste afpustning. Jeg er meget spændt på at se Danmark matche sig op mod Norge med kun få dage til EM. Og Line Møller til Olivia Holt. Troelsgaard. Lundorf. Duftig fra danskerne. Junge. Fastholder bolden rigtig fint. Kigger efter de gode åbne muligheder. Den var måske ikke lige her, Mathilde Lundorf, men synes egentlig, de har styret den her kamp, efter de kom foran Danmark. Karen Holmgaard med afleveringen. Jeg tør ikke risikere noget derude med den over sidelinjen. Ja, Holmgaard, som jeg egentlig godt kunne forestille mig, kommer med i den endelige EM-trup, kan både spille den her midtstopperposition, og kan så også godt komme op på den centrale midtbane. Og det er så vigtigt, når man skal udtage en trup, at du også har nogle spillere, der kan spille forskellige pladser på højt niveau. 5 minutters tillægstid. Giver det til fra dommer Alexandra Chessen efter udskiftninger og drikkepause. Hun er altså masser af kræfter stadigvæk. Ja, hun har spillet en flot, flot landskamp. Får løftet den her i første omgang til Caroline Møller. Kan ikke få kontrol på den. Jeg synes egentlig, Caroline Møller er kommet rigtig fint ind i den her kamp. Har vundet mange sine dueller, har lavet nogle gode løb. Har præsenteret sig fint for Lars Søndergaard i dag. Og så synes jeg også, det har været tydeligt at se, at de danske indskifter har et højere niveau end de østriske. Vi skal selvfølgelig også huske på, at de har altså nogle profiler siddende ude med små skader. Puntigam, blandt andet. Oha. Ja, en aflevering, som bliver fanget af østrigerne. Og Færge taber også den anden duel. Så er der Sildar, der vinder den
Troelsgaard også. Nu skal danskerne lige huske at spille kampen færdig og få sat sig igen her de sidste 3 minutter. Og det bliver et hjørnespark, som indskiftede Wienreuther. Nej, det er ikke indskiftede Wienreuther, som får sig det hjørnespark. Det var der jo reelt ikke. Jeg synes, at Færre, hun har sparket bolden ind på Wienreuther, før den ryger ud. Jamen, så får danskerne en mulighed mere for lige at træne den defensive hjørnesparksopstilling. Og det gør de ikke specielt godt. Det bliver til et relativt åbent østrigsk hovedstød fra vendinger. Den synes jeg ikke, de havde helt styr på derinde. Nej, det havde hun ikke. Forsøg derinde for også lige et opløftende klap fra Sanne Troelsgaard. Der er selvfølgelig en stor scene, hvor nogen keeper op og spiller den her kamp. Sidste 2 minutter altså i gang i Wiener Neustadt af en test, som vi vel godt kan tillade os at begynde at konkludere på. Og som altid, når man er til eksamen, så er der noget, der er godt, noget, der kunne være bedre. Ja, det er det jo som sådan set også i den her kamp. Altså der, jeg synes, første halvleg var til tider svag fra den side. Man havde bolden rigtig meget, men der blev ikke skabt så meget som ønsket. Der var også nogle ting i forsvaret, som man måske også skal arbejde lidt mere på. Det er de her relationer, som de skal finpudse. Der er nogle spillere, der skal i meget bedre form, i hvert fald kampform. Ja, så får vi altså lige en frisparksituation at slutte af på til østrigerne. Sadrasil, som har været farligste spiller for Østrig, ikke kun fordi hun scorede i første halvleg, men også generelt med sine gennembrud og sine aktioner. Allersidste mulighed for østrigerne for at få et resultat ud af den her kamp. Sender også næsten alle spillere frem. Der er altså defensivt arbejde at gøre for et meget alternativt dansk forsvar. Ja, hvor den kommer i bagerste område. Rigtig mange østrigere, der har placeret sig der. Den kommer der. Og der er en åben hovedstød, og der er et stolpeskud. Eller stolpestød er det. Nøj, det var tæt på udligningen. Katarina Schichtel på stolpen. Den kom til bagerste område, og der havde danskerne altså ikke noget at svare imod med. Da hele den østrigske offensiv kom løbende. Ja, jeg tror nærmest, at med Favre stod med 3 spillere ved det frispark. Og så får de østrigske fans lidt underholdning og går hjem på stor, stor mulighed. Dybt inde i overtiden, og det var faktisk nærmest det sidste, der skete i den her kamp. 2-1 til Danmark mod Østrig. Lad os lige få den afsluttende hovedstødschance her til Katarina Schichtel. Ja, der er det selvfølgelig heldige danskerne, de har slet ikke styr på den defensive struktur på det her frispark, så er det altså stolpen, der redder det for Danmark. Men er det vigtigt, de holder fast i den her føring, for jeg synes, den her anden halvleg, især den sidste, ja, hvad skal man sige, halve time, 35 minutter, der var de altså rigtig gode danskerne. Østrigs føring ved pausen, og altså udligning ved Pernille Harder, og så sejrsmålet på hovedstød efter hjørnespark ved Sofie Junge, det er det, som står på resultattavlen, men der står jo meget mere på trænerens blok efter sådan en kamp her. Ja, det gør der da helt sikkert, og der er der nogle plusser, men selvfølgelig også nogle minuser hos Lars Søndergaard og company, der skal arbejdes på, men lad os bare holde fast i de plusser, altså Pernille Harder, der er tilbage, hun spiller sig op i anden halvleg.